Velkommen til Strasbourg, velkommen til den første samling her efter ferien, og velkommen til en uge, der blev en kulmination på det efterhånden langstrakte arbejde, som jeg har haft gang i med at forbedre EU's kommunikation. Det var nemlig i tirsdags, at mine 46 forslag var til endelig afstemning i den store plenarsal. Og det gik heldigvis godt. Det hele blev stemt igennem i en lettere kaotisk stemning, fordi den italienske formand havde misforstået proceduren. Og måske også, fordi det var den sidste afstemning inden frokost. Men for mig var det en stor dag. Jeg har jo undervejs brokket mig lidt over pressen og den overfladiske måde, man behandler EU-stoffet på. I denne uge tog pressen så revanche og dækkede rapporten intensivt. Her er det en græsk radiokanal, men selv Danmarks Radio havde taget turen, og min gamle kollega Mette tog mig under kærlig kritisk behandling i TV-avisen. Det er en del af min politiske dagsorden at sørge for, at videnniveauet er så højt som muligt. Der vil jeg godt råbe for lidt op, og derfor prøvede jeg at bruge det. Det har givetvis også hjulpet på interessen, at vi tre venstremedlemmer har oprustet på pressefronten ved at ansætte to dygtige piger til at tage sig af pressekontakten. I denne uge var de med i Strasbourg, og resultatet var markant. Og det var ikke kun Anne, Jens og jeg, som har brugt sommeren til at opruste. Også kommissionens formand har været i gang. Og så var det jo denne her uge, at kommissionens formand Barroso satte sin store medieoffensiv i gang. Nu skal han give den som den store præsident, som EU's første mand. Og det har vi i hvert fald fået at føle og mærke her i parlamentet i Strasbourg. Nu kan vi se præsident Barroso her det alle vejen. Jeg kan sådan set godt forstå Barrosos fremstød, men synes måske, at der stadig mangler en samlet strategi for EU's kommunikation. Så jeg brugte et møde med endnu en gammel DR-kollega, der nu er kollega med Barroso, til at foreslå, at gode kræfter presser lidt på for sagen internt. Conny Hedegaard har Barrosos øre og den rette holdning. Også kommissæren for den digitale udvikling, min liberale partifælle Nelly Kroes, er stærkt interesseret i at fremme kommunikationen, så jeg brugte mødet med hende til at slå endnu et slag for sagen. En effektiv uge blev det altså for den del af min politiske dagsorden. Nu vil jeg så stoppe med at tale så meget om en bedre EU-kommunikation og nøjes med at praktisere det. Rapportens mange forslag skal omsættes i praksis, og så vil jeg rette fokus mod nogle andre af de mange områder, som trænger til et spark fremad her i EU-systemet. Mere om det i næste uge i Bruxelles. Vi ses.